Er det det, man kalder en surprise? Jeg vil ikke. Med fødselsdagen, Koldgaard. Det er godt vejr. Har vi nogle nøglekort med? Ja, det kan jeg nok ud af. Ja. Det er bare. Top guy og... Jeg vil ikke. Kom her. Kom her. Samle lige hænderne bag på ryggen. Holder fyret arme. Så starter du. Jeg har nok taget skoene. Det var meget godt. Ja, det var da nemmere. Det er dejligt varme. Det var nok dejligt varme. Det bliver rigtig godt. Ja. Han Han har slået med os. Jo, vi siger jo. Ja, din mor, hun har jo lidt. Oh my god. Og du skal også have vand. Ikke endnu! Ikke endnu, han er der. Alt er meget. Det er et eller andet, der lugter af. Det er virkelig... Hvorfor står der cayennepeber på den her? Jeg tror, det skal komme ud. Er det godt nok nu, tror du? Jeg tror, det er helt fint. Kanel? Nej, det kommer til at Støt kamel på det. Jo, det er en god idé. Bare rent. Altså, bare symbol. Har du taget den sidste af Han kommer aldrig ud af det her. Giv ham en turban. Hvor er du fint? Så er det nu! Det er straffen for, at du ikke har skjorten på i dag, Nick. Jeg ved ikke. Kæft, jeg håber, vandmesteren han har bedre styr på det, der en tapefolken har. Jamen, nu skal du jo... Jamen... Ej, det var ikke, mand. Det var sandt. Hvor meget tape er der i dem her? Det er nok lidt mærkeligt nu, ikke? Nick, nu taber du bare... Nu taber du bare lygtepælen. Lygtepælen. Den skal satme op, så. Den løber, den lygtepæl. Nå, der kommer han aldrig fri fra. Nu med vand. Ja, og toastpanden den her gang. Toastpanden. Hvem vil have lov til den? Ja, der er det varmt. Ja, det er helt varmt. Nej, hvem har taget varmt vand? Hvor skal jeg tage dem der? Ja. Er du først, Jeppe? Det kan jeg godt. Skal vi Så giv ham det varme først. Skal vi... Gør det nu. Er der varmt også? På hovedet! På hovedet! Over håret. Sådan. Så. Lykke! Lykke! Lykke, Koldgaard! Er jeg den eneste, der får lyst til muskelbold nu? Det får det. Og så det øjeblik lige bagefter. Det er sådan lidt mærkeligt. Nej. Du skal jo ikke slå ham, ja. Flot. Tillykke med fødselsdagen, Koldgaard. Du må hygge dig. Ja, der var nogen, der overlevede. Hvem bliver sådan til det? Der er Jeppe. Nå, nej.